Hvad siger du? Police. Åh nej, Lenski. Åh nej. Åh nej, Lena. Hvor ked af det. Åh nej. Og Ja, jeg har set storebror. Og storebror er det og kysser hende. Hvad? Nej, du filmer. Stop. Nej, du filmer. Hey. Hey, Lena. Au, Lena. Rap. Ja, det er Så. rigtigt. Rap. Åh, Lena. Oliver. Hun kan snakke. Hun ser, at når hun bliver stor, så ser hun det, du driller hende. Ja. Nej. Ja, det er rigtigt, skal du drille hende. Nej. Ja, det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt forstå. Men. Har du